har ikke skrevet noget ned, så det er meget frit. Det er meget sjovere, fordi du er ikke bundet til et stykke papir, så du kan bare, ja, du har nogle rammer, og så finder du bare på inden for de rammer. Det er meget frigørende, altså meget dejligt. Jeg plejer kun at spille efter noder. Det giver mig sådan en god følelse at prøve noget nyt. Og så bare alle de der 3 ting der. Ja. Og så derover. Nemlig. I det her stykke der spiller jeg guitar med et lille twist, fordi at jeg spiller det med en violinbue. På en måde får den guitar til at synge på samme måde som en violin kan. Men hvis man så rammer lidt for skævt, så lyder det meget skarpt og en lille smule som om noget skriger. Jeg tænker måske, du skal give når du giver et tegn, så skal det være mega tydeligt. Så du skal bare tænke, du skal tage dig god tid, for det er jo et fuldstændig kæmpe skib, der synker. Det er et vikingeskib, der bliver udsat for et kæmpe stormvejr og en masse store bølger. Og så først så knækker masten, og så til sidst så knækker hele skibet. Hvordan går I til koncerten? Det vi skal gøre, det er at vi skal stå blandt publikum. Altså jeg skal stå her lidt herude, og de skal faktisk også stå helt herude. Og vores horn skal stå lidt helt længere fremme, som vores hemmelige våben. Skal han komme ind alt til allersidst, og så... Det var kraftigt. Og det var lavt. Så det er sådan, det er en rigtig kraft. Så jo højere op den går, jo kraftigere bliver den. Og jo længere ned den går, jo svagere bliver den. Og det er så forkortelserne af hvem der skal spille, og hvor man skal stoppe. Jeg havde virkelig ikke regnet med, at man kunne spille ned i et klaver. Altså det med at prøve at spille på instrumenter på andre måder, end det man normalt kender. Prøve at eksperimentere med det. Nej, er den røget den ud, eller hvad? Sådan der. Bygga upp hela tiden. Bygg upp mot Det är skönt att kunna tänka om ibland och känna att man ska se på musiken på ett nytt sätt.
han var interesseret i det. Min lillebror faldt ikke i søvn. Han var interesseret, han var oppe i hele stykket igennem. Han så sådan, hvad kommer som det næste? Jeg tænker, at jeg vil købe en cellobue her inden for de næste par uger. Og så vil jeg ønske mig en cello i julegave af min familie. Så tænker jeg, at jeg vil prøve at begynde at spille på det. Jeg har skabt nogle virkelig smukke stykker, men jeg har også virkelig indtaget scenen rigtig flot i dag. Det var jeg meget imponeret over. Det kunne sagtens være et stykke ny musik, altså udgivet. Ja. For mange er det første gang, I gør det her, men I har gjort det som om, at I har gjort det hele livet. Det skulle godt gået. Man fortæller en historie til publikum med musik. Man fortæller sådan en følelse, man laver. Man laver sådan en hel verden.